sker der med Frede? Jeg mødte dig. Oh my god, vi spiller Dust. Hvad fanden er det for et lort? Er det Dust? Nå, det skal vi lige prøve. What the fuck? Det lyder rigtig sjovt, men må vi ikke gøre med? Åh, jo. To sekunder med mor kalder. Hvad fanden er du? Jeg kan ikke se en skide. Hvad er du? Det ved jeg ikke. Hvad tror du? Hallo, prøv lige at skrive kill i konsole, eller bare dø. Det. Fordi jeg går CT. Lige om lidt. Hvad, hvor er du? Du skal skrive udråbstegn hej. Det ville faktisk være lidt sjovere, hvis det var, at vi faktisk kunne komme i gang, ikke? Og... Okay, skriv ud kill. Nej, men hvad? Drenge, hvor er I henne? Der hvor vi er. Jeg er henne på B. No, that's not even funny. That's not laughable at all. Fuck. Hallo, I skal ikke lave det til sådan nogle små lille lorte ting. Au. Au. Det er et godt sted der, morgen. Hans. Du må ikke se. Jeg ved ikke, hvor I er henne. Hvor fanden er I henne? For them in the Venmo. Right. 2011. Yeah, I'm Lee for the B. I'm for the top grand dogs with me. If you don't know about me, yeah, I'm Lee for the B. I'm for the top grand dogs with me. If you don't know about me, yeah, I'm yo, they're like who's in the rhythm? Only real top grand dogs, I'ma get.